Yep, det er nu engang tid. Jeg skal i dag forsøge at bygge en 127 rated draft. Og så tænker jeg nok, du har lavet en enkelt video, hvor du snakker om IAFC 24 og kom med lidt news der omkring. Og din seneste FIFA 23 video var også en 127 rated draft challenge. Og du ikke rigtig uploadet den seneste uge. Hvorfor? Jo, jeg har kort sagt, rigtig kort sagt, så har jeg ikke rigtig lyst. Jeg har lyst til at uploade, men lige nu FIFA. Jeg ved ikke, hvad EA laver. Vi er på et stadie FIFA, hvor jeg bare, nu har jeg prøvet nogle kort et par gange, og nu vil jeg bare gerne, det er snart august, jeg vil gerne prøve de sjoveste kort. Så kommer der den der level up promo, jeg synes den var så dårlig. Så jeg tænkte, jeg tager lige en pause, den har jeg simpelthen ikke et behov for. Fordi jeg ved, der kommer footies som det næste. Footies, den fedeste promo, de fedeste kort, kommer ind i SBC, og så kommer der repeatable SBC'er, så kan du grind SBC'erne. Og når du så har gjort det nok gange, kan du få låst op for de her sjove kort, som Ronaldo og sådan noget. Men nu er de så valgt at gøre Ronaldo, for eksempel Ronaldo, og putte ham i packs. Så ham kan man altså ikke længere få, mindre man køber ham. Og han koster så mange coins, at jeg aldrig får mulighed for at prøve ham. Andre kort, jeg aldrig får mulighed for at prøve. Thierry Henry. Henry vil jeg så gerne have, men jeg kan ikke få mulighed for at prøve ham, fordi jeg ikke har coins. Og Weekend League er fuldstændig dræbt i år. Hvis jeg køber et hold, spiller Weekend League, så går jeg i minus på det, fordi rewardsen er så dårlig. Så jeg kan ikke få coins til at prøve de gode spillere. Hvis jeg ikke kan prøve de gode spillere, så gider jeg bare ikke. Lige nu der har jeg ikke behov for at skulle sidde og spille Weekend League og Rivals for at miste coins. Men noget jeg synes der trods alt er sjovt, det er draft. Vi prøver en 127 rated draft igen. Det kan være at lave noget draft bingo, som også er lidt retro draft indover. Det kan også være at lave noget draft til glory. Det kan være at man kan være heldig på Ronaldo der i, I don't know. Men i dag der står den altså på 127 rated. Det var en kort forklaring på hvorfor jeg ikke har uploadet. Så jeg tænker også det giver god mening, for jeg tænker ikke jeg er den eneste. Alene det, jeg har 5,6 millioner på den her account. Jeg kan stadig ikke købe Angri. Jeg er ikke i nærheden af Ronaldo, fordi han er 15 mil. Så det er lidt uheldigt, men sådan er det. I det mindste kan jeg bygge draft, og ja, lad os se, om vi kan få Ronaldo her. Trods alt 99 rating, så det vil jeg da ikke klage over. Jeg vil dog gerne klage over de her formationer. Hvad er dog det? Der er jo en enkelt center forward her. Det er længe siden, jeg har bygget det her, så jeg ved ikke. Først og fremmest, jeg ved ikke, hvad der er i draft. Men jeg føler allerede, jeg har glemt metaen for 127. Var det også noget med vinksene? For dem synes jeg ikke, jeg fik så mange af. Men vi prøver os frem. Jeg ved ikke, hvilket stadie, om det er muligt lige nu at få 100. 27, eller om der overhovedet er gode kort ude. Ah, se, der er der lidt. Lohé, det er jo fint. Så der får den gemmer vi lige. Vi skal lige have den dårlige højre kant overstået. Sis. Tag bare høje straightet. Og så bang, giv os den der center forward. Goddammit. Vi har lidt af det franske optimistiske tro på, at det nogensinde kommer til at gå hjem. Så vi går med Del Piero. Og så skal vi have noget prem. Burde være til at klare. Der er noget level up. Der er slet ikke linker. Så super. Der er jo selvfølgelig perfect link til Benz. Selvfølgelig. Hvis du havde fået fuld kæmpe, kunne vi snakke. Men vi tager Sinchenko. Vi skal have lidt mere prim ind, og vi får noget Saliba, det er lidt Arsenal. Så får vi lige Lucio, tænker jeg. Ja, vi går ikke med Guay, det gør vi ikke. Vi har faktisk fået mange muligheder for franskmænd, fik jeg også Saliba før. Så det kunne godt være, vi skulle bygge en fransk draft, men sådan det jo. Keeper. Åh nej. Skal altid gerne have en målmand for den liga, du bygger omkring, og det har vi bare ikke fået. Der er en Danovic. 90 vurdering. Vi skal have 94, og med 33 kæm er lang vej nu. Hold da op. Fortis, det hjælper da lidt, tror jeg. Vi sætter en icon ind, og så får vi minus 3. Logik. Jeg glæder mig til næste år, hvor icon giver lidt bedre kæmmæssigt. Eller giver mening kæmmæssigt. Ja. Smalling. Er det en sag i draft, vi bygger? Måske. Hvis du lige kunne være skiftet til United lidt tidligere, kunne du rent faktisk have givet mening. Borini. Er det den? Ja, det er det godt nok. Hold da op. Vi tager ham til bænken. Jeg tænker ikke, jeg kunne fyre Koke ind på CM, så ja, bedst. Du kan ikke bruge Samba. Det er nu en fransk mand. Det er nok bedre end... Det er bare det overhovedet ikke. Super. Den her draft, den er også lort. Det kan vi jo alle se. Vi får vinks og vingbaks og alt det der. Det kan vi jo slet ikke bruge til noget. Altså, vi er på 93 rating, så jeg tror godt, man kan få det. Det må jeg sige. Lige en enkelt rating. 5 kæm. Ikke umuligt. Så alligevel. Og så tager vi den keeper. Altså, det er Premier League. Men det er godt nok også lavt rated. Ja, vi er nede på 92. En Premier League træner, så er der faktisk fuld kæmp. Så føler jeg lige... Jeg synes aldrig rigtigt, vi var tæt på. Og alligevel, vi går frem med fuld kæmp, 92 rating. Det kan måske ellers gøre. Vi er lidt mere heldige her, føler jeg, fordi vi får de der vinks. Men vinks, det er igen Ronaldinho skulle ligge og chill på bænken. Hell no, han skal ind og starte. Ligesom... Ham der, han er taget til Sporting, meget random. Jamen det er vel bare ham, vi tager for rating. Vi skal nok få en bedre angriber, det er jeg ikke i tvivl om. Venstreving, bum, Pelé, Magai, Grealish. Virkelig. Vi tager ikke Borini. Nu vi skal have lidt prem. Og Grealish, England er også det gave, fordi vi får et 2. 96. Igen, jeg vil hellere efter Angri. Den der Angri Pelé-start, den er god. Den her, den er ikke... Magai Declan, hey, let's go. Come on. Rice.
Let's go. Nå, trøjen er faktisk også pæn, så vi kan godt få lov at... Den kan hænge sådan der, det er okay. Kimmich, er det en mulighed? Jeg synes aldrig Bayern ender godt, men det er meget rating. Han giver ikke... Nej, han får ikke fuld Kim. Rice er lidt lavt. Jeg har vist, at jeg kan få Kim, man, fordi han er englænder, så ved du, så gør vi det. Sorry, Kimmich. Men vi får aldrig spiller for Bayern. Fred, dejligt. Jeg frygtede faktisk, hvor Goretzka skulle til at komme. Det gjorde han heldigvis ikke. Jaja, det er dobbelt Kim. Man, Makelele, det er vel også okay. Vi skal også have lidt rating nu. Nu sagde vi trods alt nej til Kimmich før. Hvilket gjorde ondt. Her der siger vi dog ja tak til Cancelo. Det er heldigvis lige til. Kom nu, Virgil. Du er ikke Virgil. Igen, jeg har sagt det, siger det igen. Ikke for mange icons. Heroes, det er okay. Serbien, det er sådan lidt nederen. Men vi tager da Vidic, det gør vi da, fordi vi får... Virkelig, Fofana. Super. God bedring til ham selvfølgelig. Korsbånden røg. Og vores chancer for en højt rated draft, vi ryger også snart. Hvis vi ikke får noget, der er lidt bedre. Jamen, Kastanje, det skal jo gøres. Det skal gøres. Vi kører Prem, så vi bliver nødt til det på mål. Goddammit. Mie. Det er sådan, det gør ondt at sige nej til de højt rated, især fordi 28, Kem, 90. Der er så lang vej lige nu. Ikke Kem-mæssigt. Vi skal nok finessen hjem. Du ved, så kommer ressource lige. Gabby, Gabby, Gabby her på toppen. Bum, bum. Så er der fuld Kem. Det var nemt nok. Men plus 4 rating. Men så skulle man måske bare have taget Kimmich og sat sig på at få en anden en end Rice. I don't know. Kom nu, Ashley Cole, det er bare ikke højt nok. Lloris, har vi set? Vi har Fred, det er jo en kæmpe gave. Okay, så nu er du 91, og du skal ikke engang sige, at du ikke er, fordi det ved jeg da. 3, 2, 1, boom. Godt så. Okay, det var perfekt jo. Så, men vi skal stadig have lidt op. Og jeg ved ikke, vi er der præcis i Prem, så hvis vi skal have en spiller ud, skal han så gerne være fra Prem. Okay, modtaget. Nå, 92, men det er slet ikke godt nok. Vi er ret langt fra lige nu. Men med en god start nu, det er okay, Kvartskilja. Så er vi måske på rette spor, hvis vi lige har noget Pelé, Henri, Erni, Firmino. Jamen, vi tager det vel. Jeg havde jo håbet på, at vi kunne være på 92 nu. Så er der... det kan vi komme hurtigt. Det kan vi hurtigt. Ej, jeg skulle have taget Kimmich og... goddammit, fordi vi får lige Casemiro ind der. Okay, den var 92. Men nu er den især 92. Måske 93. Ej, det må det faktisk godt være. Det er den ikke. Og vi har heller ikke ret meget at give af, så det skal faktisk bare være de der big ballers, vi får. Ja. Kan det mindst bare blive 92? Fordi så er det back-to-back 125, trods alt. Det kan det ikke engang. Oh, wow. Det var bare ikke en god draft. Det var det ikke, desværre. Kimmich er der igen, og det føler jeg betyder, at vi kan godt gamble lidt på Kimmich næste gang. Så tager man for eksempel Kimmich over Rice. Men det går den forkerte vej fra 125 til 124. Det skal være 126 og så 127. Falsk nier, det vil jeg godt have. Og ved du hvad, det går an, sætter forward formationen. Der er ikke vings, men jeg tror godt, vi kan blive gode venner med den. What? Hvad er det her? Det er dårligt. Folk der... Okay, vi tager Neymar. Gid Al-Sharabi skal ikke være min center forward starter. Det kommer ikke til at ske, så ham tager vi ikke. Altså, er vi i januar? Hvad er det for en draft, det her? Di Natale? Det var lidt bedre. Men stadigvæk ikke godt nok. Vens. Puskas. Det igen, det her, det er jo fint, men det er lidt sådan en april-draft. Måske marts. Den skal løftes. Det bliver den bare overhovedet ikke. Jeg tager Lampard. Ikke sådan noget Thiago der, som Martinelli måske kunne bruge. Jeg ved godt, der er stadigvæk nogen, der er plus 94, men gennemsnittet skal jo være 94. Det bliver ret svært i det her tempo, vil jeg sige. Så... Ja, okay. Så nu sker der noget. Footies Gomez. Det var faktisk lidt bedre. 96 rated. Hold da op. Jamen, det, ved du hvad? Det er det, vi havde brug for. Et lille boost på selvtilliden. Og Ramsdale redder den. Got it. 91-28. Og så er det lige pludselig bedre end vores normale standard. Wow. Det er det, en mand på 96 rated kan gøre. Så flere af dem. Det bliver Root. Vi tager Hullet. Og så tager vi... Jorginho, det er for Neymar. Ja, vi skal vel gøre det. Og igen, så nærmer vi os stille og roligt fuld kæm. Så skal vi have de der højt rated spillere. De vendes bare ikke. Altså 88 max. Please, tag stikken 94. Det er okay. Det er simpelthen ikke godt nok, det her. Vi har jo intet at give af. Vi har 2,94. Men så skal I også være gode. Og det er I ikke. Og Drigo? Okay. Jamen, vi er stadig på 91. Det er plus 3, vi skal bruge. Og så får vi det her. 93 er bare ikke engang godt nok. Det er vildt nok at tænke på. Men det er det ikke. Nej, ja. Det var lige den center, der var givet hovedet på. Fuld kæm igen. Og hvor er det bare ligegyldigt. Endnu en 124. Det var ikke meningen, at det skulle gå den vej. Og et valg, der skal tages. 4-3-3 offensiv, 4-3-3 balanceret. Det bliver offensivt, fordi vi tænker altid offensivt. Så vi går, og vi får... Det er da været. God start. Michael Owen, det var egentlig okay. 1-2, det er endnu bedre. Selvom Owen frist har grundet England og chancen for Angri. Men selv fordi jeg ikke har set ham i dag, så tager vi ikke chancen. Fordi det giver sådan en dårlig angriber. Det bad jeg også, selvom gør ikke det. Bang, Pille. Gider du stoppe med at dukke op i alle draft? Men ved du hvad, vi tager dig. Du skal på bænken. Jeg tænker ikke, du skal bruges til noget italiensk. Vi har kørende. Hvad er det her helt præcis? Offensiv midt.
Ja, jamen igen, prøv at se, det ser fint ud, men der er bare ikke rigtig noget, der kan bruges. Jeg er Nunez af en eller anden grund. Premier League. Og vi ender sikkert, og så står der sikkert 90-28 eller sådan noget. Skal vi vide? Tager jeg 28? Jeg mener 12. Har vi så lidt kæmpe? Jeg slet ikke overvejet. Ja, even draft er bare GG. Altså, jeg føler, at lige nu, der er jeg heller ikke heldig. Det vil jeg altså også sige. Se, nu begynder det jo lige pludselig at vende. Det er meget sent, men prøv at se her. Hvis jeg tager Pelé nu. Smid med på offensiv midt. Vi har også lige fået Pelé, eller det vil jeg have Neymar, Martes. Jeg føler bare igen, det er jo for sent. Vi er på 93, men vi er 24 i kemi. Men de skal bare få det til at ligne, at det rent faktisk var tæt på. Selvom det har det overhovedet ikke været. Åh nej, 92 rating, 25 kemi. Jeg var ikke rigtig tæt på. Men altså, der er Pelé, der er Martes, der er Neymar. Der er spillere i draft, der gør, man kan få 127. Jeg skal bare lige have dem på samme tid. Ikke alle lige center forwards der, det behøver jeg altså ikke. Okay, den er her igen. Vi prøver 4-3-3. Balanceret. Der er CDM's, der er CM's, der er lidt af det hele. Og der er 99 Pelé, og hvis der er 99 Pelé, så er der jo også en lille Salah. Jeg håber det på angreb, men okay, det er fint nok. Så er vi i gang med Prem Draften. Haaland på toppen. Let's go. Nå ja, jeg kan ikke lige være forventet at se dukke op, men han har selvfølgelig et angreb kort. Er det Harry Kane? Jeg har ikke fået 94 endnu, så det vil jeg egentlig gerne, men jeg føler også, det er wild at begynde at satse på sådan noget som Neuer. Jeg ved godt, der går det Edsker og Kimmich og alt det der, Davies har jeg også fået på gangen, men de er aldrig rigtig samme draft. Det er de ikke. Jeg tager Kane. Det er nu. Vi har allerede... Der var Goretzka, selvfølgelig. Og der er ikke nogen for Prem. Jamen, vi vidste jo godt, det ville ske. Altså, selvfølgelig gjorde vi det. Nu kan vi lige så godt tage ham. Hvis Kimmich kommer nu, ikke også? Det var ikke helt, hvad jeg mente. Men ja, vi tager Seedorf. Havde jeg fået Neuer, så tror jeg faktisk, jeg havde taget Kimmich. Det er lidt wild at sige, måske. Nu tror jeg faktisk, jeg har gjort. Nå. Stuart Dallas. Ikke slemt. Altså, det er okay. Det skal blive lidt bedre. Du får fuld kæm. Dig kan jeg godt lide. Theo, dig kan jeg sådan set også godt lide, men ikke lige nu. Men du får fuld kæm automatisk, så det er godt nok. Lidt mere Prem. Det går... Ved du hvad, fuld icon hold, det går også an. Nu snakker vi. Petit, kom nu. Og så lidt mere Prem, eller bare fuld icon. Vi tager fuld icon. Den er tricky. Den er faktisk ret tricky. Vi går med blank, eller hvad? Hvad gør man egentlig her? Fordi vi skal have flere Prem. Vi skal faktisk have to Prem spillere mere. Og det er under... Nej, vi skal have endnu flere. Vi skal have tre mere. Jeg bliver faktisk nødt til at tage Cavaljo. Det gør jeg. Det er 4 rating, men det er god kæmpe. Det er dobbelt link til Premier League, og vi har allerede på stykker af dem. Så det gør vi. Kyle Walker Peters, den er også ret lige til. Det er lidt irriterende, den mængde af rating, jeg føler, vi siger nej til. Især fordi det var Blanc, der var fra Frankrig til Rousselon, men er det ikke fordi Goretzka kommer til at hjælpe ham ret meget, så Kyle Walker Peters. Og så skal vi please Ramsdale, eller... den var så vigtig, den der plads. Og selvfølgelig får vi det ikke. Nå, hvad siger vi? 92? Jeg havde lidt håbet på 93. Det indrømmer jeg gerne, men en 76 rated målmand og Stuart Dallas, det hjælper ikke. Og du hjælper heller ikke overhovedet. Hverken på humøret eller på rating. Jo, på rating gør det, men ikke på kemi. Han er premium, så han er sådan lidt en solid backup, hvis det var for Carvalho. Men så skal alt vores prem nærmest også bare ud efterhånden. Så det føler jeg ikke rigtigt, vi kan. Så vi tager Van Persie. Vi kan ikke begynde at satse på noget andet. Erling, spændende. Det er bedre end Kane. Det er meget bedre end Kane. Ja, ikke kæmpemæssigt, tydeligvis, men det er lige meget. Vi skal have, nu være der op ratingmæssigt. Se det bare. Ved du hvad, jeg fyrer lidt Persie ind her. Bare lige fordi jeg kan. Så er nemlig på 93. Og så kan det være, vi kan få lov at se, der står 94. Især hvis vi lige får nogle gode. Han får fuld kæm. Ja, vi har Pelé. Okay, nevermind. Center forwards. Det var vi aldrig i tvivl om. Puskas. Okay. Ja, altså, vi er jo tre spillere for fuld kæm. To C. Ah, okay, nevermind. Stuart Dallas tæller jo også med. Vi fører ham lige tilbage. Det er fint. Han skal også mærke, at han er en del af holdet. Så vi er en målmand og en CM fra at have fuld kæm. Rating, der synes jeg også, det er okay. Det må jeg sige. Så CM eller målmand? Nej, selvfølgelig. Flere center forward. Vi bygger op mod rating. Det skal vi også huske, trods alt. Fordi den har vi egentlig ikke endnu. Så det er godt at få bens. Men det er bedre at få flere center forward. Der var tre her. Altså, come on. Det vilde, at jeg skal vel tage Martinelli, skal jeg ikke det? Jo, jeg skal da. 100%. Jeg ved godt, jeg ikke lige har saliva og sådan noget. Men Pelé på bænken er jo stadig fint. Vi mangler virkelig de der Premier League-spillere lige nu. Så det gør jeg. Det kan ikke... Jeg tror ikke, det er dumt. Det tror jeg ikke. Lige nu er det. Men en mere, så får alle Premier League-spillerne fuld kæm. Jeg tror faktisk, jeg var fornuftig. Igen, det kan også være, jeg ikke var. Premier League, ja. Det er godt. Og han giver også dobbelt. Men det er sådan set lidt underordnet, fordi Casemiro højere rating. Og det giver fuld kæmpe, fordi plus 1, så får alle. Ja, så Casemiro, velkommen til. Fordi Stuart Dallas jo selv er Premier League. Jeg blev lige helt bange. Sådan er der. Nogle gange ikke også, så jeg forstår godt, hvad I siger i kommentarfeltet. Jeg ved ikke lige... Bare rolig. Panikken over. Vi er på 30 kæmpe. Ny keeper. Det er så den sidste, så vi skal faktisk nå at bygge ratingen højt nok op. Til når målmanden kommer hernede, så skal rating bare ikke falde. Og så skal han selvfølgelig være Premier League. Eller icon, det gør sådan set også han. Ja, en CM for Premier League, der kan have stats. Og ellers højt rated. Super. 89, det er bare... Den faldt. Altså, point proof, det var ikke ret højt vel. Hvilket siger vi nok er en del på 94. Åh, vi har været så... Det er så god en draft det her. God
dammit Reece James. Det var så god en draft. Vi er stadig på 93. Kommer en forsvarsspiller nu. De sidste tre er legit altid stinkende ringe. Det er jo så dumt. Og vi er på 92, så vi skal have en 130 rated Kyle Walker eller sådan noget på mål. Kan vi få det? Vi kan få det. En Kaelan Navas. 88, det kan man jo ikke brokke sig over. Full cam, 92 rating. Og vi er tilbage på 3. Amen, goddammit. Hvor er det så... Hvis du er Dallas bare lige blev til... Nu prøver jeg at tænke, hvilken CM for Premier League, jeg har sagt nej til tidligere. Der har nok været en. Jeg kan ikke lige huske, hvem det var. Så havde den vel været der, hvis han var højt nok rated. Ej, var der mange gode. Kan vi egentlig sætte... Vi kan ikke sætte Pelé ind, vel? Jo, det kan vi faktisk. Åh, fint nok. Det er rigtigt, fordi vi fik jo også lige Navas dernede. Så du kan starte ind. Så kan man sige, jo, så skulle jeg ikke have taget Martinelli alligevel. Jeg føler alligevel, vi er længere væk fra, end den lille forskel, der var der. Umuligt, man får det, hvis du er Dallas i startopstillingen. Det tror jeg simpelthen ikke på. Ej, man kan jo sige, hvis jeg lige fyrer Benz ind, og så lige Freddy på bænken. Ja, det er så 94. Okay, der var det ikke engang. Virkelig? Det her er ikke... Hårdt? Okay, så er vi langt fra jo. Nå, okay. Alligevel vildt nok. 96, 97, 95, 95, 97, 99. Og den er der bare stadig, ikke? Der er ikke nogen på bænken, der under 90, really. Det kræver meget. Har vi ligesom lige kunne konstatere. Hold da op. Respekt til jer, der rent faktisk får det. Men nej. Jeg må nøjes med en 126 rated. Igen, simpelthen. Det gør lidt ondt. Så derfor så tager vi selvfølgelig en mere. Tilbage til basics. 4-3-2-1. Det kan også være, den kan noget. Det kræver bevares. Det kræver god center forward og god angriber Klose. Det er fint. Og CM selvfølgelig. Det er vigtigt med de CM's der. Så sådan en Kevin De Bruyne. Han kunne være dejlig. For Root. Og så får vi Puskas. Eller Eusebio. Hvem af dem bliver det? Det bliver... Messi. Prøv at tænke, hvad der ellers er. Er det sådan Fabian måske hernede på CM? Verratti. Ja, det kommer ikke til at ske. Vi tager Xavi. De burde jo link til hinanden, vil jeg jo mene. Men okay. Der var en scene, Fabian. Jeg kan ikke sats på PSG, kan jeg det? Er det ikke lidt voldsomt, at begynder at gøre det? Hvis han og Kovacic kun har 3 rating laver. Det var da, det er lidt modigt. Vi tager Kovacic. Så tager Fred. Ja, kom nu. Så skal det bare fortsætte. Det er stoppet med det samme. Super. Er stupenden, men det er 83 rating. Det kan jeg simpelthen ikke have i startopstillingen. Det kan heller ikke have jeg i startopstillingen. Ja, men selvfølgelig, du er my guy. Det er du jo. Men, kunne vi ikke ændre logoet, Timber? Bare det shit. Guehi var der. Det er en rating. Ja, den bliver ikke 94. Det kan enhver mand jo se. Undtagen dem, der sidder i varerummet på Superliga-kampene. De kan nok ikke. Det bliver Trent, og det bliver selvfølgelig bare ikke en Premier League målmand. 91, men 21. Jeg føler virkelig bare... Jeg er der ikke lige nu. Casemiro, det er jo igen. Vi skal bare se, hvem vi kan bruge dig. Og I skal bare være langt højere rated. Det her, det er ikke højt nok rating. Virtual. Kickstart. Goddammit. Alle de andre gange, hvor jeg bare har været... I CDM's, så der har vi selvfølgelig ikke fået dig. Det har vi ikke. Men nu, der kommer du væltende ind. Og igen, så står vi her. Finesse os op på 92 rating. Så kommer lidt på dårlige spillere ind her. Robertson. Og det er en upgrade. Og så afhænger vi igen af en målmand. Er han fra Premier League? Det er han. Sørme Allison. Så er der fuld kæmpe. Men vi er stadig 2 fra i rating. Før var det 1, nu er det 2. Det er frustrerende. Jeg kan lugte den. Den er tæt på. Sidste forsøg. Og så er det slut. For i dag. Vi gør det igen. Jeg synes, det er ret sjovt. Det er derfor, jeg bare bliver ved. Det gør ondt i pengepunkten, det er også det. Ellers så, jeg kunne gøre det her i timevis. Lige skib mig en banger formation lige at lukke på. Okay, det er da også bare... Det er da bare skæbnen, jeg skal stoppe. Hvad er dog det her? Der er én angriber i dem alle sammen. Der er 4 forsvarsspillere i dem alle sammen. Men ved du hvad, vi prøver noget 4-2-3-1. Der er trods alt CDM's og en offensiv midt. Hvor vi selvfølgelig snupper Zinedine Zidane. Lunt. Hullerne igen. Jeg havde savnet dig, Erling. Velkommen tilbage. Det var lige pludselig en god start. Den der 94 Martinelli, vi så én gang. Ikke set den siden. Stadig ikke set den siden. Det bliver Coman. Jeg har noget fransk indover. Og så lige herude på højre med Beckham, David, du ved, Bukayo. Det går sandt. 89, det tror jeg godt, vi kan arbejde med. Det tror jeg. Kom nu. Kimmich, du får seriøst aldrig Kimmich, hvis du først har fået andre fra Bayern. Det er bare, sådan er det bare. Kimmich? Nej, det er det sagde. Adams, 2 elendige CDM's, der bare skal dræbe hele stemningen. Vi troede alle, den var der. Se. Det er det. Fordi så kommer han, men Zinchenko er der også. Så hvem tager man? Er man i tvivl? Nej, jeg dropper Bayern. Finish klub alligevel. Vi kører videre. Saliba. Ingen overhovedet. Okay. God rating til bænken. Så lad os da tage det perfect link, tydeligvis. En franskmand mere, så er de også fuldt kæmpe. Så det er jo selvfølgelig bare 200 IQ af mig. Diego Dalot og Boom Lurie. Ej, hvor havde Lurie ellers været nice. Legit ingen Premier League målmand. Det er jo krise. Hvor er Premier League spillerne? Der var Martinelli, selvfølgelig, som ving. Goddammit. Pavard. Det er legit 3 franske uden for Bayern. Nej. Jeg satte på en fransk træner til at holde kemien op på de der Bayern-spillere. Jeg tager Benzema, og så tager vi... Kaká. Det er jo egentlig også sexy. Han gør ikke nogen forskel. Ginola gør der ikke nogen forskel. Vi tager Kaká, selvom vi har sit andet.
Rabiot, vi har set, ja, vi har set dem, snøvrigt. Ja, ved du, vi snupper bare Rabiot, og så kører vi videre. 92, jeg vil gerne have mere. Det vil man jo altid. Og fedt at give os en målmand. Der er stadig ikke på Premier League, det er dejligt. Så nøjer jeg i det mindste. Det vil jeg godt, tror jeg godt, jeg vil kunne leve med. Vi tager Alaba. Der er lang vej nu. Der var my boy igen. Declan er tilbage. Det er i hvert fald bedre end de to, vi har i forvejen. Så det er selvfølgelig det, vi gør. Så de bands ind, og så er vi på 92. Og vi mangler også stadig en ny målmand og en ny centerback. Og der var i to, der var Figo, som er angriber. Random. Det kan være, det bliver en mulighed. Vi har ikke rigtig noget Portugal, han skal længe til. Jo, Dalot, men man kan sige, at hvis de andre kommer på fuld kæmpe, så kommer han vel også på fuld kæmpe. Og så alligevel de englænder, og Zinchenko har også noget. Vi tager i to. Haaland skal starte ind. Han er Premier League. Vi skal ikke sidde og bænke Premier League-spillere. Det kan simpelthen ikke passe. En Bayern spiller mere til samlingen, så det er dejligt. 27 kæmpe. Kom nu med noget banger. Altså, jeg igen, det er jo dobbelt kæmpe, hvis det er det, vi vil have. Og det ved jeg ikke, om det er. Det tror jeg måske, det er. Men jeg skal stadig have en ny centerback også, så rating er der ikke rigtigt. Så vi tager stadig jeg. Og så er vi trods alt på 93. Så det er ikke slemt, men der er tre spillere tilbage, og to af dem skal udskiftes. Medmindre vi fik en centerback fra Kalululu, eller hvad han hedder. Men jeg har sagt det før, jeg siger det igen. De tre sidste spillere, det var den første, er jo altid stinkende ringe. Så der skal der ske et eller andet nu. Noget skal ændre sig. Kan han egentlig få fuld kæm? Ja, hvis vi faktisk bare får Kalululu, eller whoever, ham der, så er der faktisk også fuld kæm. Ikke på Dalot på Haaland, men så skal bare have en Premier League træner. Så er det nu, han dukker op? Vi vidste egentlig godt, det her det vil ske, fordi det gør det trods alt altid. Men det er stadig nede, når det sker. Og målmanden, er han også dårlig? Hvem har set den komme? Åh ja, mig. Og ikke nogen fra Premier League. Hvem har set den komme? Også mig. For Diego Lopez og Buffon, der har en kombineret alder på 140 eller sådan noget. Så trist afslutning. Falske forhåbninger, dem får man selvfølgelig altid. Men jeg ved, det kan lade sig gøre. Jeg ved det bare ikke i dag. Men ja, hvis I kunne lide videoen, smid like og subscribe for flere af de her 127 rated draft challenges. Og så må vi se, hvad ellers får finesse ud af content. At sidde og spille Weekend League nu, det siger mig ikke så meget. Så det håber jeg, I kan forstå. Så ja, like og subscribe, ses vi igen næste gang. Hej hej.